Ransomware er en trussel. En helt almindelig dag. En helt almindelig mail. Troede du? Et klik, og alle dine filer er låste. Og ikke nok med det. Hele din afdeling og hele din forvaltning er også ramt. I er blevet ramt af ransomware, som er en slags virus designet af svindlere til at kryptere og låse alle jeres filer, indtil der bliver betalt løsepenge. Hvis det sker for dig, skal du straks kontakte IT-centret på telefon 99 31 7 9 13. Deres eneste mulighed for at løse problemet er at indlæse den sidste backup. Alle data, der er oprettet i mellemtiden, er gået tabt og kan ikke genskabes. Udover de mistede data betyder ransomware-angreb også store ressourcetab, da rigtig mange medarbejdere ikke kan arbejde, mens angrebet står på og skaderne skal udbedres. Ofte var det flere timer. Sådan undgår du at blive ramt af ransomware. Åbn aldrig vedhæftede filer fra afsendere, du ikke kender. Klik aldrig på mistænkelige links. Vær opmærksom på, at afsenderadressen kan være falsk.